Hej Ophelia. Jeg kunne kun finde én eneste sag fra Uldum, hvilket jo selvfølgelig er en god ting, og den får du så her. Torsdag den 28. september 1989 sluttede klik for en 53-årig herre, da han bevæbnet med et koben myrdede sin 49-årige hustru i parrets hjem i Uldum. Efter drabet skjulte han først liget af sin hustru i en skunk, hvorefter han gravede liget ned i en kompostbunke. Liget af hustruen blev først fundet flere uger senere, hvorefter han blev anholdt og sigtet for det bestialske drab på den 49-årige hustru. Fredag den 8. juni 1990 ved Nævningeting i Aarhus blev den nu 59-årige herre idømt 10 års fængsel for drabet på sin hustru. Den sag var jo ret kort, så nu er der altså plads til en paranormal. Dette skete for mig i 5. klasse, hvis jeg husker rigtigt. Jeg går i 8. klasse nu. Der var et barn i min klasse, der holdt et stort poolparty hver år. Jeg tog altid med til de fester og havde det sjovt, men i år skete der altså noget lidt foruroligende. Min ven, som tog mig med derhen, vi ventede på flere af vores venner skulle dukke op, og vi var de første mennesker, der var der. Da alle kom derhen, begyndte vi alle bare at hænge ud og have det sjovt. Barnet, der holdt festen, havde et poolhus, hvor badeværelset var. Mod slutningen af aftenen, efter nogle mennesker var gået, måtte jeg på toilettet. Så jeg går altså over i poolhuset, og der er ingen andre derinde. Men jeg når næsten lige til døren, før jeg føler, at der er noget, der tager fat i mine skuldre. Ikke sådan voldsomt eller på en måde, der skadede mig, men bare for sådan at prøve at vende mig om. Jeg kigger mig over skulderen, men der var ingen. Jeg blev lidt bange, men jeg antager altså bare, at det er en af mine venner, som laver fis med mig. Jeg går så på toilettet og går ud til mine venner igen, og jeg spørger dem alle, hvem det var, der greb fat i min skulder. De kigger bare alle forvirret på mig og siger, at det ikke var dem. Jeg kunne virkelig se, at ingen af dem løj, fordi mine venner kan ikke lyve så godt for mig uden at grine. Og ingen af dem var altså overhovedet tæt på at grine. Jeg ved altså ikke, hvem det kunne have været, eller hvad. Og hvem kunne gemme sig så hurtigt, at jeg ikke kunne nå at se dem, da jeg vendte mig om. Det skræmmer mig stadigvæk lidt, når jeg taler om det. Intet lignende er nogensinde sket før eller siden, men jeg glemmer det aldrig. Og det var så en kort lille paranormal historie, og den er altså heller ikke fra Danmark. Der er nok ikke så mange, der har poolparties her i Danmark, så er det i hvert fald mega hyggeligt. Men har nogen af jer prøvet at blive taget fat i, og da I så vendte jer om, så var der ingen. Kan I alle sammen have en helt fantastisk dag.